I found a really new Fortnite quad. Vi ser dem. Jeg tror godt, jeg kan ikke huske, hvad det er. Det ved jeg ikke. Det tror jeg også godt, I kender. Dem jer, der spiller Fortnite. Det er Fortnite-karakteren. Det kan man tydeligt se. Og man kan se det der. Det ved, tror jeg ikke, jeg ved. Det der ved jeg godt, det er ham der Fortnite-karakteren. Det her er Fortnite-karakteren. Det her er, det ved jeg ikke. Det er et Fortnite-skin. Den tror jeg godt, I kender. Det er en figur af guld. Det vil jeg bare. Og så for resten, så kig på mig. Jeg synes, jeg har en rainbow på mig. Fordi jeg skal game her til klokken helt til klokken 12 om natten. Vi skal spille duo sammen i Minecraft. I skal bare join Minecraft. Så kan vi spille duo sammen. Ja, det er rigtigt. Det er bare det, jeg vil sige. Farvel.